Her vil vi give dig en introduktion til brugen af Prosalus-portalen. Du skal bruge virksomhedens NemID, når du skal arbejde med dine tilbud til dine kunder. Du skal logge på Prosalus-portalen ved brug af virksomhedens NemID, når du skal arbejde med tilbud til dine kunder. Når du logger ind på portalen, vil du blive mødt med flere muligheder. I toppen af skærmen kan du se, hvem der er logget på, og ved siden af kan du logge af systemet. Med menuerne i toppen af skærmen kan du manøvrere rundt i systemet. Hjem, log ind startsiden, om i hjemmesiden, hjælpedokumenter, såsom tjekliste, tilbudsudkast og AB-forbruger. Fakturer, udstedt af Prosalus. Opret tilbud. Tilbudsliste. Her kan du se alle dine tilbud. Hjælp, såsom tjekliste, tilbudsudkast og AB-forbruger. Punktet udvides løbende. Du skal nu lave et nyt tilbud, og du taster på Opret tilbud. Du indtaster din kundes e-mailadresse, tilbudsnavn, pris inklusive moms, tilføj eventuelt delbetaling i rater, tilbudsdetaljer. Her kan du beskrive dit tilbud. Vælg eventuelt at vedhæfte en fil, det originale tilbud samt eventuelt en brochure eller beskrivelse af komponenter, der indgår i dit tilbud. Tryk Gem udkast, som så bevares i Prosalus-portalen. Send. Nu går dit tilbud afsted til din kunde. Tilbage, hvis du kommer i tanke om nogle mangler i dit tilbud. Tilbuddet er nu klar til at blive sendt til din kunde. Når du trykker Send, vil din kunde modtage besked om, at han har modtaget et tilbud på Prosalus-portalen. Din kunde modtager nu en mail om, at der ligger et tilbud på den aftalte ydelse på Prosalus-portalen. Der er et link i mailen, som kunden kan klikke på og blive ledt direkte til tilbuddet. Når din kunde har klikket på linket, bliver han mødt med den samme login-skærm, som du som leverandør selv ser. Den er selvfølgelig også beskyttet med NemID. Din kunde kommer direkte ind på tilbuddet. Her kan han se alle de informationer, som du har indtastet. Din kunde kan nu skrive en kommentar, hvis det er det, han ønsker. Her skriver din kunde en kommentar til tilbuddet. Du får nu en mail om, at der er skrevet en kommentar til det tilbud, du har oprettet. Når der er skrevet en kommentar til tilbuddet, får du som leverandør en mail med et link til den kommentar, kunden har skrevet til det tilbud, du har oprettet. Klik på linket i mailen. Når du har klikket på linket i mailen, bliver du bedt om at logge på, hvis du ikke allerede er på. Derefter kommer du ind på tilbuddet og kan se kommentaren lidt nede på skærmen. Her kan du svare på kommentaren. Der bliver derefter sendt en ny mail til din kunde. Kunden kan nu acceptere tilbuddet, hvis han ikke har flere kommentarer. Din kunde skal nu acceptere handelsbetingelserne og derefter klikke på acceptere. Din kunde kan nu udskrive detaljerne vedrørende betalingen og derefter overføre pengene til Prosalus' deponeringskonto i Jyske Bank. Når pengene er deponeret, modtager du en mail om, at beløbet er deponeret og at leverancen kan starte. Dette er skærmbilledet af din tilbudsliste efter et tilbud er afsendt. Det giver dig et overblik over de tilbud, som du har sendt ud. Vi håber, at du har fået et indblik i, hvordan du lægger et tilbud ind i Prosalus-portalen. Hvis du har behov for yderligere hjælp, kan du ringe til vores servicetelefon på 70 70 79 69, som er åben fra kl. 9 til kl. 20.